Hey folkens, hvad så der? Lad os med have den her. Det her, det er sjovt nok en lille fødselsdagsvideo, fordi gæt hvem der fødselsdag? Mig. Ja. Yeah. Woo! Ja. Det er den 10. maj, så jeg er simpelthen 17 dejlige år nu. Og jeg fik simpelthen den her Minecraft map her. Sådan helt tilfældigt på et USB-stik faktisk. Og så blev der sagt til mig, Lasse, prøv at gå ind i den her, put den her map her ind i dit Minecraft-fis, og så prøv at spille den, og ja, optage det. Prøv det. Så jeg har absolut ingen idé, hvad fanden det er, der kommer til at ske. I tilfælde af fødselsdag, træk i håndtaget. Okay. Trolololololololol. Bum. Så prøver vi igen. Fuck, det gik godt. Okay. 3, 2, igen. Tillykke, bro. Thanks, bro. Vel, Anders. Du er så wack. Jo, tak. Kæft, man, det kommer da ikke til at ske mere i den her video her. Nå. Det var da meget rart, synes jeg. Nå, der var et lille stykke der ikke blev smadret. Så, bum. Jamen, ved du hvad? Det var en lille, hvad hedder det, fødselsdagsvideo. Jeg uploadede også lige, hvad hedder det, den sidste del af min Amnesia custom story fees, der var spillet. Så stadig ikke helt alene. Nej, ved du hvad, det gør jeg faktisk i morgen, fordi at hele weekenden, der kommer jeg ikke til at lægge video ud, eftersom at jeg er til SVS-kon. Så den ligger ude i morgen, så forvent noget dejligt Amnesia i morgen i hvert fald. Og så ellers så bare forhold jer over som. Det er fint nok. Jeg har ikke så meget andet at sige, så bye bye, folkens.